tænkte bare, yes, mand. De bliver altid... Nej, det skal jeg ikke, ja. Men de bliver altid helt overrasket, når jeg kommer ind. Skabene og kantinen og... Og det er godt glad for, at du var med ude at se. Vi har også set nogle klassemarker. Og så kan du snakke med, altså. Hvor de til dig? Så jeg synes, at man så snakkede så jeg snakkede om sådan Anna har været deres venner, så vi var bare jeg kan da have det. Så er der sådan stået eller ikke. Så kan se, at vi 40 mennesker om at se vel mad. Så er jeg tegnet på at op der. Og de har styr på det, der skal ind. Jeg fik sådan en lille Nej, det er sådan nogle snærker, jeg godt vil have nogle gange. Det ser så meget godt ud, sådan nogle snærker. Så er det godt at blive sorte. Ja, det er sådan sorte. Jeg tror, 10% drikker. Hvor er lige redaktør? Jeg troede, jeg fik redaktør. Jeg skal bruge noget. Det var bare bede mig på. Nu er det nok fedt, hva'? Ja, det kan være. Det er dig, Jan. Det er ikke, jeg skal ikke bruge noget. Det lægger du bare ud. Det er det. Det er klogt, Louise. Det er sådan syret også noget. Det er kedeligt også. Det er jo heller det, der er rundt. Anne, vi bytter kartofler. Jo, han er meget kartofler. Hvad hedder det? Kartofler. Hvad er det kartofler? Du vil smage nu, at det ikke, hvad det er. Nu har jeg fået det der. De er jo hakket, så man kan ikke smage det. Det er kartoffelskab. Efter køber. Fuldstændig fedt. Jeg var fuldstændig på det hele. Jeg sidder bare med åben. Jeg er rigtig varm med. Det synes jeg er rigtig godt. Ej, I har ikke fået mange tyre også. Ja, prøv at se, jeg har fået noget at trykke ud af dem. Er det huorm? Det er huorm. John, jeg bytter kartofler med hænder. Det er til jeres roastbeef, tror jeg. Nej, det er til dig, det der. Jeg skal ikke noget. Jeg spørger bare, det er til mig. Nå, jo, du får det. Hanne, det er jo fint. Men det er ikke sikkert, at man ikke smager før, men alle har fået. Men hvis man ikke kan lide alt, det synes jeg ikke, fordi det er jo bare... Nej, det er light med. Så får vi alle sammen at vise os noget. Nej. Det er også de der lille kartofler. Nå, hvor er det her toilet? Det har jeg jo.
Man skal ikke ovenpå. Jo. Maybe coffee tea. Dallinger, kartofler, sådan noget. Sagde du kartofler? Jo, kartofler. Du vil smage nu, altså, du ved ikke, hvad det er. Nu har jeg fået det der, Det er jo hakket, så man kan ikke smage det. Det er sikkert. Nej, smag nu på det, Isabella, for pokker. Så hvis det smager rigtig godt. Det synes jeg er rigtig godt. Ej, du har fået mange tyre også. Ja, Prøv at se, jeg har fået noget, der er trykket ud af dem. Det er murer. John, jeg bytter kartofler med Hanne. Det ser da godt ud, det kan komme. Ej, hold op, Kim. Kim, kan du godt lide foran også? Du har ikke fået nogen endnu. Kommer nu. Kommer de? Ja. Han siger det kartofler. Nej, må jeg prøve at smage? Nej, ikke endnu. Vi starter ikke endnu. Det smager garanteret rigtig, rigtig godt. Det er rubede. Det er ikke færdigt, eller hvad? Nej, det er rubede. Og så fik vi et par øl. Ja. Og så ville vi et andet sted hen. Og der skulle han så give mig en gummisko på. Så blev vi enige om, at det vi gik faktisk derover. Så siger de, at han kan ikke komme ind med gummisko. Det skal være pæne sko. Når du går og filmer, det. Skal det være på alle tre, eller bare på en? To. Hvis det var nogen af vores venner, der hørte det, så ville de sige, det kan ikke være dem. Det kan ikke være dem. Det har de aldrig gjort. Og en lille mørbrød vil jeg også gerne have. Er det Blødløg. En lille. Det her, det er så meget. hvad skal du have? Jeg tror ikke, der er andre, der vil have. Jeg har ligesom ikke spist sild, vel? Og rammer. Det er fint, tak. Det er til fint, tak. Jeg har ikke spist sild og rammer. Så må jeg jo godt spise noget.